først, og så skal du trykke ligesom, når du tager et billede. Ja, nu filmer jeg. Okay. Ja, det var travlt. Det er lidt slidt. Skal han ikke nu svinge? Ja. Gør du det? Ja, for det hele. Han er jo lidt i et dilemma. Skal han undersøge alting, eller skal han hygge? Eller skal han slikke mine ben af? Skal man hygge, eller skal man undersøge? Det er meget spændende alting også jo. Det er hyggeligt. Det er meget spændende. Han putter. Han har bare rigtig god pels. Jeg har de alle sammen i kul. Der er ingen af dem, der har haft sådan tabt pels eller sådan noget. Det er bare været sådan nogle tykke krøller. Vildt meget hår alle sammen. Det kommer lidt an på, hvad man kan lide. Pels. Ja, Jeg kan godt lide det sådan. Det er jo ligesom alt. Ej, hvor er jeg træls. Du skulle bare lige vise, du kan dingle.